om eftermiddagen, så er jeg ret glad for at få mig en middagslur, hvor lægstolen stod i, helt nede ved vandkanten. I år var et nyt bekendtskab, hvor den lille fugl, som hedder en guldspurv, den sad højt oppe. Den havde en ekstremt høj tone til sidst. Altså, det er en meget fattig gengivelse af dens yndige lille meddelelse. Men så ville skæbnen, at der ude fra mine vinduer sad en guldbu, hedder de. Som også hedder den falske nattergal. Og den har det ved sig, nu er det mange år siden, og i øvrigt er den svær at gengive, tror jeg. Fordi den har et stort repertoire, og er meget stede med sine figurer. Men det interessante ved det var, at jeg fik altså en hel sommer til at gå med at have denne medspiller uden for mine vinduer. Og det er en sådan grad, at jeg faktisk simpelthen havde svært ved at forstå, hvad jeg selv lavede. Så det var lige før, at jeg synes, jeg skulle være irriteret på den. For den sagde altså dens façon, kan jeg huske, det er sådan lidt noget andet i retning af dik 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 dul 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 dil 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 bulli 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 gluk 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 dul gluk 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 bort bort lille dul dul ding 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 bort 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 bip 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 hej hupi ding gud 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 dal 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 dal. Altså sådan nogle meget rytmiske figurer, som nu er det blevet tegnefilm i håndværksudgave, men altså det var dens væsen, og det vi kan nok regne ud at det er altså ikke til, ja, det er svært at sidde samme tanken til, altså. Men samtidig kan jeg jo ikke lukke døren, fordi lyset var fantastisk, og den var jo også sød. Men det krævede simpelthen også. Men fårene oppe på Ishøj, hvor de går i stort antal inde på naboens bakker, de foranstalter rene koncerter. Og så er der de små, nye lamseben, de små, som siger mæh, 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 mæh. Og så er der sådan en mellemstadium af mødre og måske unge hanner, som siger mæh, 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 mæh. En sådan et rigtigt sortiment. Og så endelig var der sådan en, der siger midt mellem disse høje. Altså denne koncert, altså det, jeg følte mig meget beslægtet med det, fordi der var de mange stemmer. Og så når vi nu sidder her, og bækken er, og strømmen er et tema, så er det jo mere nærliggende end at sende Schubert den tanke, som skrev De Schöne Müllerin, hvor den stakkels møllerknægt har samtalepartner med en bæk, der rister forbi hele dette værk igennem. På det mest yndefulde. Og det er også beskrevet meget lige til med en figuration i klaveret, som man kan simpelthen høre bækken trille afsted. Ich hört ein Bächlein rauschen wohl aus dem Felsenquell, hinab zum Tale rauschen so frisch und wunderhell. Ich weiß nicht, wie mir wurde, nicht wer den Rat mir gab. Ich musste auf ihn munter mit meinem Wanderstab. Ich musste auf ihn meinem Wanderstab hinunter und immer weiter und immer dem Bache nach und immer frischer rauschte. Men nu er Schubert jo, det er igen en anden skuffe, fordi når Schubert gør det, så har det sådan en beskrivende karakter, kan man sige, og falder inden for dur-mol-systemet, som betyder, at det hele tiden har det overordnede er i og for sig en dynamisk form, som er afhængig af den klassiske funktionsharmonik. Så han har et ben i begge lejre, til dels i bækkens væsen, om man så må sige, som i og for sig er både monotont og foranderligt, og så i sin egen tid. Jeg ved ikke, hvad jeg ville stille op, hvis jeg skulle lave noget bækmusik. Altså nu er vortidskunstnere ikke udpræget interesseret i at efterligne bække, eller bjerge, eller skove. Men uden at vide af, så gør de det måske. De efterligner det ikke, men det er en del af deres virksomhed. Det kan jeg sige for mig selv, at jeg ved, at bakkerne på Samsø og Kattegat og havets mumlen i vandkanten, det er en så afgørende del af dagligdagen, at den lægger sig som en konstant tilstedeværende lille erindring, der risikerer at komme igen på en eller anden måde.